Hej alle sammen. Så er der endnu en lille video fra mig til jer. Og det var egentlig min tanke, at I skulle have et lille julebudskab. Men det får I ikke. I stedet så er det nødvendigt, at jeg sender jer en lidt anden besked. Den besked, den er jeg rigtig ærgerlig over at skulle levere til jer. Og det gælder jer alle sammen. Alle som en i receptionsteamet. Det vil sige, at den her video, den går ikke til vores behandler, fordi der er den ikke relevant. Den er relevant for jer, som er i receptionsteamet. Der er nogle ting, som er dukket op for nylig. Vi har haft en voice-undersøgelse, og tak fordi I har svaret på dem. Jeg har svaret på den. Og målt temperaturen, og den ser rigtig fin ud, undtagen et enkelt sted. Og det handler om, at man ikke føler, at man bliver behandlet ens, uanset hvem man er. Altså inklusion. Og det går jo selvfølgelig ikke. Og nu har jeg haft lejlighed til at bore lidt i det. Jeg har talt med nogle stykker af jer. Og er nået til en konklusion som sådan. Og den konklusion, jeg er nået til, det er, at vi har i vores reception, fra afløsere til fastansatte, til shift leaders, til supervisors, til alle sammen, har vi et rigtig godt team. I leverer mega godt. Det må vi sige. I rammer budgetterne, gæsterne er glade, vores reviews er flotte. Så jeg burde være glad, og det var jeg sådan set også, men der er lidt skår i glæden, fordi vi har været før, hvor vi er nu. Der har vi været 2-3 gange før i teamet. Der har tidligere været andre kollegaer inde over. Nu er det kun os, der er tilbage i teamet. Det handler om at være caring. En af Scandics kerneværdier. I er som team faktisk ikke særlig caring over for hinanden, er jeg nødt til at sige. Det jeg oplever, hvis der er noget jeg hører fra jer, så I backstabber simpelthen hinanden. I taler dårligt om hinanden. I er ekstremt nærtagende, hvis en kollega ikke lige har gjort, som I synes tingene skal gøres. Hvis en kollega måske har glemt nogle ting. Hvis en kollega ikke har gjort nogle ting, som burde være gjort. Og det er fair. Man skal gøre, hvad man skal gøre. Og det er jeg selvfølgelig nødt til at tage hånd om. Fordi det kan jeg ikke, og det vil jeg heller ikke leve med at have i teamet. Så jeg kommer lige til at ridse nogle ting og sager op, så vi er fuldstændig klare på, hvad vi allerede burde være, med alt, hvad jeg har sagt til jer tidligere. Vi er fuldstændig klare på, hvordan vi opererer her i wellness-teamet. For det første, hvis der er noget, man er utilfreds med, kan man altid komme til mig. Jeg ved ikke, hvordan det skulle være opstået, at jeg kan ikke approaches om det ene, og det andet og det tredje. Men jeg vil i hvert fald gerne sige, at hvis der er nogen, der har fået den vibe, så er den forkert. Hvis der er noget, man er utryg ved, noget man ikke forstår, noget man føler sig utilpas med, noget man synes er uretfærdigt, så kommer man til mig. Så har vi en supervisor, som hedder Sara. Sara kan man selvfølgelig også gå til. Sara er skal vi sige, på linje med resten af teamet hernede, udfører de samme opgaver, og skal udføre de samme opgaver, og det er det Sara er ansat til, og så er hun tilfældigvis min stedfortræder, det vil sige, når jeg ikke er her, så er det Sara, man går til. Sara jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi lige får slået fast, at Sara er en del af jer, og hun er en del af mig. Så man kan gå til Sara med ting, lige så vel som man kan gå til mig med ting. Og det er også vigtigt for mig, at
at alle ved, at Sara er ikke enten min eller enten jeres. Så nogle gange kan man godt finde på at gå til Sara med nogle ting, som man synes, det har man brug for at snakke med Sara om, men det behøver man ikke eskalere op til den øverste chef, som er mig. Og det er helt fair. Det giver total mening. Sådan er det på alle arbejdspladser. Men ligeledes må man også forstå nogle gange, hvis Sara hun så til gengæld tager firmabrillerne på og lukker nogle ting og sager ned, som måske ikke skal vokse og eskalere yderligere som sådan. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi også alle sammen gør os klart, at vi er her for at passe et stykke arbejde. En gang imellem, så er der travlt, en gang imellem er der ikke så travlt. Nogle gange kører vi events, så når man måske ikke helt i mål med standardopgaverne, men så har man heldigvis nogle kolleger, der er caring, som byder ind og som hjælper hinanden. Som udgangspunkt har vi en åben og en lukket procedure, og jeg overvejer meget, meget kraftigt at lancere en hardcopy, en fysisk checkliste, som man skal tjekke af på og sætte sine initialer på, når man lukker. For det sker simpelthen for tit, at selv når man har været her længe og tænker, jeg har fuldstændig styr på mit shit, så kommer ens kolleger ind dagen efter, og så er lukkerproceduren ikke udført ordentligt. Og jeg kan ikke sige det kraftigt nok, det er simpelthen ikke i orden. Altså, man skal passe sit arbejde, det er simpelthen derfor, man er her, det er derfor, man får sin løn. Og kan man ikke finde ud af det, så tror jeg, at man skal finde et andet sted der. For så er jeg sådan set ikke interesseret i, at man er i team. Så det vil jeg godt understrege. Jeg vil godt have, at man nu alle gør op med sig selv. Jeg kører en relativt løs linje, relativt afslappet linje normalt, men nu føler jeg, at jeg er nødt til at træde i den her rolle og sige, vi ved, hvad vi skal lave. Vil I være søde og passe jeres arbejde alle sammen? For jeg ønsker simpelthen ikke længere at bruge tid på det her petty, pussenusse, bickering, føle noget i teamet. Det er simpelthen ikke det, jeg er her for. Jeg er her for at vækste forretningen, jeg er her for at være overhovedet på teamet, men jeg er her ikke, fordi jeg skal gå og nurse jer, fordi jeg ikke kan finde ud af at tale med hinanden. Det gider jeg simpelthen ikke bruge tid på. Så jeg vil gerne bede om alle sammen, uden undtagelse, hvis der er noget, I er utilfredse med hos hinanden, lad være med at gå og putte med det. Lad være med at gå og tale med en kollega om en anden eller en tredje kollega, for så til sidst at spare sammen, og så komme til mig med det. Det er uprofessionelt. Det er absolut ikke caring. Det er faktisk ikke særlig ordentligt. Så I skal tale med hinanden. Hvis der er noget, der ikke spiller, så griber man simpelthen knoglen, så griber man røret, og så ringer man til sine kollegaer og brug jeres humor. Spørg hinanden, høj, hvad er det lige, der foregår der? Hvordan skete det? Og det forstår jeg ikke. Fordi hvis man kommunikerer, så får man en forklaring. Og det er jo det, jeg har fået nu, hvor jeg har talt med nogle stykker af. Jeg har fået nogle baggrunde, jeg har fået nogle forklaringer. Hvorimod, hvis man i stedet for bare går og taler med hinanden om hinanden, eller hvis man sender e-mails til hinanden, det skal I simpelthen lade være med. At sende en e-mail, den rammer så hårdt. Også selvom det kan være rigtigt, det der står i den. Men hvis man er utilfreds med en kollegas indsats, så lad være at sende en e-mail. Jeg vil ikke have det. Så vil jeg have, at man tager fat i den kollega personligt og får talt tingene igennem. Så vi opfører os ordentligt over for hinanden og er caring. Fordi det synes jeg virkelig ikke, vi er. Jeg er lettere chokeret og går ind i en julimøde, hvor jeg tænker, jeg ved, hvordan det her det skal gå. Men nu er jeg jo evig optimist, så jeg er sikker på, at det skal nok gå godt. Men jeg er nødt til at sige til jer i receptionsteamet, I skal simpelthen stramme op. Og I skal anerkende, at I arbejder forskelligt i forskellige personer. Og til gengæld skal I også anerkende, at det er altså okay, hvis ens kollega siger til en, ved du hvad, det er sgu ikke i orden, det skulle du have gjort bedre. Men man har også krav på, det har I alle sammen, at jeres kolleger fortæller det til jer direkte. At det ikke bliver sådan noget, der bliver eskaleret op til mig, så jeg skal sidde og finde ud af, hvad der egentlig foregået, og jeg skal ligge og ringe rundt til folk, og jeg skal ind og kigge på videoovervågning og se, om det passer det, jeg får at vide, osv. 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 Jeg bruger alt for meget tid på det her, og det er nødt til at stoppe. Så I skal respektere hinanden, men I skal faktisk også respektere mig, og det synes jeg ikke bliver gjort.
når jeg skal deale med den her slags ting. Jeg går egentlig, jeg tror, at vi har noget, der spiller rimelig godt, og jeg har været helt åben fra I alle sammen bliver ansat, om hvordan vi kommunikerer, og vi skal have svisken på disken, og min dør altid er åben. Og nu er det sådan den tredje gang i løbet af vores åbningstid, at der dukker sådan noget her op. Det synes jeg er sindssygt frustrerende, og jeg synes, det er enormt ærgerligt. Men det nytter ikke noget, at I går og smiler til hinanden, og så i virkeligheden går og har noget med hinanden, I er utilfredse med. Der må I simpelthen blive voksne, er nødt til at sige. Så må I simpelthen tale med hinanden om det. Det forventer jeg, at I kan klare. Og det er uanset om I er 17 år, eller om I er 30, eller om I er 47, eller hvad I er. Så det er min besked til jer. Tal med hinanden, hvis der er noget, I ikke forstår. Hvis man spørger, så får man meget ofte en forklaring. Nogle gange, så er der nogen, der er sprunget over, hvor gader laves. Det er sgu ikke i orden. Så retter man ind, og så siger man undskyld til sine kolleger. Andre gange kan det være, at der er en forklaring, at man rent faktisk har haft så travlt, så man ikke har nået standardopgaverne. Så lægger man selv til sine kolleger, eller også igen endnu bedre, så ringer man lige kollegaen op og siger, at jeg er virkelig her i aften, jeg har simpelthen ikke nået sådan og sådan. Jeg ved godt, der er travlt. Kære venner, det er det, vi får vores penge for. Sådan er det at være på arbejde nogle gange. Og andre gange, så har vi det lidt mere stille og roligt. Så jeg synes, jeg har kørt et relativt loose ship, og det vil jeg rigtig gerne blive ved med. Men det er også vigtigt for mig. Nu har jeg talt med alle jer, og jeg er glad for, at jeg har fået talt med jer. Jeg har fået talt med, at det er vigtigt for mig, at vi får de her ting på plads. Så ikke vi skal blive ved med det. Også for jeres skyld, så I kan komme på arbejde og have det godt, og vide, at I er åbne og ærlige over for hinanden. For det er meget voldsomt, når man går op til den øverste chef, i det her tilfælde mig, når man eskalerer noget derop, og jeg skal tage fat i kollegaer. Det er meget voldsomt. Og jeg har ikke haft, og jeg har ikke nogen planer om, at nogen som helst skal fyres for det her team. Jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad og taknemmelig for jer alle sammen. Alle som en. Vi har alle sammen fejl, og vi begår alle sammen dumheder en gang imellem. Det gælder også mig. Men man skal kunne sige undskyld, og man skal også kunne kigge indad, og så skal man en gang imellem tænke over, hvordan man kommunikerer. Og så skal I huske, vi er forskellige kulturer i teamet også. Vi har både danskere, vi har ukrainere, vi har også en fra Bulgarien. Og det kræver en gang imellem, at man lige kigger lidt ekstra indad, både fra de andre kulturers side, om man er ukrainer eller bulgarer eller hvad man er, men også fra den danske kulturs side. I skal huske, vi er forskellige mennesker, og det er altså okay. Så vil I ikke nok være søde og begynde at komplimentere hinanden for de ting, I hver især bringer ind i teamet, i stedet for at gå og pege fingre af hinanden over alle de ting, I ikke gør. For det er der simpelthen for meget af, og det kan vi ikke leve med. Så jeg håber, I alle sammen har lyst til at blive her. Nu kender I reglerne, nu har jeg ridset det op, og hvis man synes, at det er dybt urimeligt, det jeg beder om, at man skal kommunikere ordentligt med hinanden, og man skal passe sit arbejde, og man skal tage sig af hinanden, jamen hvis man synes, det er dybt urimeligt, så vil jeg faktisk hellere have, at man finder et andet sted at være, fordi så synes jeg måske ikke, man passer i wellness-afdelingen. Og igen kan jeg ikke understrege nok, jeg er ikke interesseret i, at der er nogen, der skal væk. Jeg vil meget hellere have, at I forstår det her budskab. Det kunne jeg godt have skrevet til jer i en e-mail. Nu har I fået set min ansigtsudtryk undervejs. I har hørt min stemme. I har set min mimik. Så tror jeg også, at vi kunne genkende til, at I måske modtager budskabet, selvom det er lidt hårdt, måske på en lidt anden måde, end hvis jeg bare havde skrevet en mail til jer. Det viser også, hvor vigtigt det er at gøre det ordentligt, når man har noget med hinanden. Så kære venner, det var ikke lige det julebudskab, jeg havde tænkt, jeg skulle sende til min reception. Jeg vil selvfølgelig stadigvæk gerne ønske alle sammen en glædelig jul fra hjertet, og det gør jeg bestemt også. Tag ikke fejl, jeg vil sige det igen, jeg er ekstremt glad for jer alle sammen. I har alle sammen fantastisk mange kvaliteter, men der er stødt noget til nu, hvor man har lidt problemer med at sige tingene ærligt til hinanden. Hvis man synes, en kollega ikke har udført sit arbejde, så kig på vedkommende og sige, hvad skete der der? Lad være at gå og gemme på det. Og når der så er gået 2-3 måneder, så kommer man til mig. Endda ikke engang, fordi man kommer af egen anledning, men fordi jeg finder ud af, fordi jeg spørger ind. Det er sgu ikke fair. Altså, jeg kan ikke læse jeres tanker. Så jeg må sige,
Det er så vigtigt for mig, at der ikke er nogen, der går på arbejde her med ondt i maven. Og det er uanset, om man er shift leader, supervisor eller almindelig receptionist. Men så er vi alle sammen lige. Og det er okay at sige stille og roligt til en kollega, jeg kæmper sgu lidt med, at når jeg kommer klokken 4, at så er der ikke rigtig fyldt op, og der mangler lidt ting og sager her, eller da jeg åbnede i morges, der manglede sådan og sådan. Det var jeg sgu lidt ked af. Altså, snak med hinanden. Sig det til hinanden, i stedet for at gå og spare det sammen. Det er der ikke nogen, der holde til, hverken i forholdsmæssigt eller i et firma. Og så vil jeg gerne bede om at huske en enkelt ting, når I har med hinanden at gøre. I skal huske på, uanset hvem af jer det er, I kender aldrig hele historien hos hinanden, før I kender hele historien. Og I kender sjældent hele historien. Jeg tror, jeg er den af os alle sammen, der kender flest af jeres historier. Og jeg kan også fortælle jer ud fra den viden, jeg har, at I skal alle sammen håndtere sådan en lille smule forskelligt, for at jeg kan behandle jer ens. Og det er det, jeg gør alt, hvad jeg overhovedet kan for at gøre. Det kan være, at jeg også fejler, for det gør jeg. Og det indrømmer jeg, det erkender jeg. Og får jeg det at vide, så vil jeg også gerne prøve at gøre noget ved det. Og sådan håber jeg også, I andre har det. Så igen, I gør det faktisk super godt generelt, men som jeg sagde tidligere i videoen, alle skal passe deres arbejde, skal følge de aftalte procedurer, og så skal I tale med hinanden. Ja, det var en lang video fra Kim Strand. Vi får også chancen her, når vores year-end-samtaler kommer i løbet af februar-marts. I vil få en invitation i starten af januar. Men når de samtaler kommer, så vil vi selvfølgelig også få en mulighed for at snakke om tingene. Hvordan og hvorledes. Men I skal ikke være i tvivl om, at den retning, der skal sættes i huset, den sætter jeg. Og den retning, den bliver ikke lavet om. Og det gør rammerne heller ikke. Så this is how the shit goes down. Det er sådan her, vi gør det. Og det er sådan, jeg vil have teamet arbejder. Og det tror jeg også, vi er enige om, for vi har haft en ansættelsessamtale alle sammen. Og flere af jer har jeg også haft year-end-samtaler med. Og I ved udmærket godt, hvilke forventninger jeg har. Jeg ved, hvilke forventninger I har. Og det er også derfor, jeg synes, det er ærgerligt, at det nu er cirka 3. gang på 3 år, at det stikker lidt af i teamet, at der bliver sådan lidt, ja, jeg vil ikke kalde det backstabbing, men så alligevel, for det er det lidt. Det er okay at gå til chefen og sige, når nogen ikke gør sit arbejde, men prøv lige at tage den med vedkommende selv først, og få talt om tingene, så ikke det bliver eskaleret op. Så ja. Jeg vil ikke bruge mere af jeres dyrebare tid her inden jul. Jeg ved også, at mange af jer sidder og læser til, nogle af jer i hvert fald sidder og læser til eksamen. Jeg ved også, at Sara ligger derhjemme og er syg. Men jeg havde behov for at dele det her budskab med jer, fordi det er afgørende for mig, for at vi kan blive ved med at levere det fantastiske produkt, som I leverer. Fordi der har jeg sagt til jer før, produktet hernede er jer. Og I gør det skide godt, og I er så caring, og I er så professionelle over for vores gæster. I skal bare lige huske at være det over for hinanden også, for det er I ikke. Ikke i den grad, I bør være i hvert fald. Så kig lige lidt indad og se, er der måske noget, jeg kan ændre? Er der måske noget, jeg kan ændre? Måske skal jeg lige angribe tingene på en lidt anden måde. Måske skal jeg sige tingene på en anden måde. Måske skal jeg spørge mine kollegaer, har du noget problem med mig? Eller synes du, jeg gør det fint? Når du kommer, synes du så, der mangler noget, når det er mig, der har været på vagt? Og så videre. Prøv lige at tage de der dialoger med hinanden, så der er noget fælles interesse og noget caring iblandt hinanden. Alright? Nu vil jeg trykke på den røde knap, så videoen den slutter. Igen vil jeg ønske jer en rigtig god jul, og så vil jeg ønske jer et godt nytår. Og jeg glæder mig vanvittigt meget til det nye år, og til at vi skal fortsætte med at arbejde sammen. Som sagt, jeg håber da, at I alle sammen tager det her budskab i den ånd, det er afsendt. Men samtidig selvfølgelig er klar over, at det er et alvorligt budskab. Altså det skal vi lige have styr på. Jeg har naturligvis orienteret Kirsten, hun er fuldt orienteret. Hun ved også, at jeg laver den her video til jer. Er lige så grebet af situationen, som jeg er. Så derfor så synes jeg, lad os få det på plads, fordi jeg ved, I kan.
Fordi jeg ved, I er skide gode, og fordi hver enkelt af jer, jeres personligheder er fantastiske. I er så søde, og I er så rummelige, og I vil det så gerne, og I er loyale, rigtig loyale. I skal bare huske også at være loyale over for hinanden, og holde op med at være så nærtagende. Hvis der er en kollega, der har fejlet, har kollegaen aldrig nogensinde fejlet for at gøre jer ondt. Dig ondt. Hvis kollegaen har fejlet, så har kollegaen begået en fejl, og så tager man fat i kollegaen og siger pænt, hvad skete der der? Aldrig nogensinde på en mail eller en sms. Det vil jeg ikke se, og jeg vil heller ikke høre om det. I taler med hinanden. Ja. Roger over and out. Rigtig god jul og godt nytår. Lad os bare give den en ordentlig skade i 2026. Hej med jer.